Søulke, læg alle kræfter i! Hurtigere! Eller I bliver lagt i jern! Nå, hvad synes du om dit første sørøvertog, grøn skralding? Godt, kaptajn. Jeg er stolt over at være sørøver. Kommer til at opleve eventyr, som du aldrig har drømt om. Og vi bliver alle rige. Vi skal plyndre alle slags skibe. Fønikernes. Hurra! Spaniernes. Hurray! Briternes. Hip, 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 hurray! Og gallernes. Nævn aldrig gallerne på mit skib. Det betyder ulykke. Disse vulkaner, torden og lyning! Skib! Et skib? Hvor er hun? Til baba, til baba, til baba! Til bagbord! Det er vel ikke galler, hva'? Nej, det er ro-ro, det er ro-ro, det er ro-ro! Romerne! Romerne! Hvor vidste de det fra? Romer! De har guld i lasten! De har ikke en chance! De er mange! De er faktisk en helt flåde! Men om vi flygter! Hvad venter I på? Alle valgtårne, red alt, hvad der reddes kan! Kaptajn, det var vel nok en held, ikke var gallerne? Satan og landets sjægte, se der. Invasionen starter der. Nu skal britterne besejres. De har alt for ofte hjulpet gallerne. Sejrene er sikkert store, Cæsar. Du kan sagtens erobre lille Britannia. Nej, Storbritannia. Britterne er kendt for deres mod. Både de og vi vil huske denne dag som den længste dag. Hvor vindguderne står spig. Det begynder godt. Good gracious, et storslået syn, er det ikke? Mon ikke storslået? Vi burde faktisk underrette vores chef. Højre om. Vi starter invasionen nu. Opretholdt god orden og strikt disciplin til Roms ære. Vi vil nu bombardere deres positioner. Gør klar til at signalere mine ordre til katapulterne. Javel, Cæsar. Stå bomstille, til du får mine ordre. Som en statue. Fyre!
Jeg kom. Jeg så, og jeg tror ikke mine egne øjne. Jeg sagde god orden og strikt disciplin. Se der, chef. De startede matchen uden os. Det er ikke særlig sportsligt, er det vel? Lad os møde den på sportspladsen. Klokken er 5. 5 o'clock. Hvor i alverden skal de hen? Bare gå midt i kanten. Det kan man da ikke. Det var vel nok en god match. Men romerne manglede træning. Det skulle gøre godt med en kop varm vand, hva? Okay, det er godt. Og tusind tak. Excuse me, jeg måtte vel ikke få en dråbe mælk? Of course, min kære. De drikker vand. Hvad? Vand med mælk? De barbarer. Undskyld mig. Skal vi kæmpe videre? Nej, jeg beklager. Ikke før om 2 dage. Gentlemen, god weekend. Hav regn. Vigtig meddelelse til general Motus. De er gået deres vej. Hvad skal vi nu gøre? Ja, nu må være for os og så rundt. Jamen, de holder jo kun pause nu. Her, Tim, du kommer vi først hjem til om 10 år. Vand er slemt nok, men varm vand. Hvis vi ikke kan slås i arbejdstiden, ender det med, at vi skal slås i spisetiden. Til en god bønnesuppe varmer du en anelse olivenolie. Putter fin skåret bacon i, nogle fine løgringe, timian... Stille! Og så skal den store se. Jeg bliver drevet til vanvid, Cæsar. Briterne holdt op med at slås klokken 5 i dag. Og så holder de fri til i morgen? I dag holder de fri 2 dage. Hå? Ja, det er noget, de kalder weekend. Ja, vel ja. I så fald. Aha. Nej, nej. General Motus! Hør mine ordre. Her efterdags begynder vi kampen præcis klokken 5 og fortsætter hele lørdagen og søndagen i deres weekend. Genial, Cæsar. Hvor får du dog dine idéer fra? Velkommen. Wonderful. That was a good shot. Yes, I liked that. That was really good. Come on, yes. Thank you. Good match. This is marvelous. Yes, That's good.
Fremad, legionærer! Til Romerrigets ære! Den opførsel er næppe en gentleman værdig. Centurioner, dekurioner, Roms-legionærer, jeres Cæsar er stolt af jer nu. Hurra! Rom har sejret på begge sider af havet. Hurra! Derover ligger hele Gallien. Gallien, som jeg har besejret. På nær en lille landsby, som er uovervindelig. Ja, jeg ved det. Jeg skal derover igen. Og her har jeg besejret hele Britannien. Bortset fra en lille landsby, som ikke har overgivet sig endnu. Den bagatell skal jeg nok ordne. Jeg har på fornemmelsen, at du er en smule bekymret. Er det sandt, Big Boss? Det kan der være noget om. De romerske forstærkninger kommer snart. Så jeg tror ikke, vi kan holde stand ret meget længere, Fix Faxe. Det slår mig pludselig. Hvad? Der er en fætter i Gallien. Hans landsby er faktisk aldrig blevet erobret af romerne. Sagen er den, at de har en magisk drik, som giver dem overmenneskelig styrke. Hvor ligger den landsby? I Amorica. Aha. Godmorgen, Troubadourix. Godmorgen, god mine. Hvilken ærlig morgen i stundens sol. Godmorgen. Godmorgen, Smedefix. Sikke en dejlig dag. Man kan lugte, der er for i luften. Ja. Denne duft. Med? Friske fisk. Nyfanget fisk til salg. Helt friske. Du siger, dine fisk er friske. Så kunne det ikke lugte sådan. De stinker. Kom herhen og gentag det! Med glæde! Dine fisk river i næsen! Jeg skal rive næsen af dig! Det er klaptår! Så gælder lige! Et slagsmål! Skønt! Vent på mig! Vent på mig! Vi slås! Jeg skal løste ind! Så er det forår igen, Asterix. Ja, det spirer lige. Hvad drejer det sig om denne gang? Frisk fisk. Ja, det kender man. Asterix, er du syg? Hvorfor vil du ikke slås mere? Han gider. Har vi gjort ham noget? Jeg er bekymret for Obelix. Han er fuldstændig ud af sig selv for tiden. Ja, lad os gøre noget. Sig mig, hvor kom vi til? Din fisk stinker. Mine fisk stinker ikke. Ja! Miraculix, kære druide, kan du ikke gøre noget for ham? Nej, han har brug for en helt romersk legion. Men dog, til hvad? Til at slås med. Jeg har jo haft en batalje med romerne i månedsvis. De er alle sammen i Britannien. Det er derfor, han er nedtrykt. Undskyld mig. Må jeg bede om deres pardon, mine herrer? Jeg er brite, og mit navn er Fixfax. Fixfax. Min kødelige fætter. Skal vi ryste vores hænder?
Jeg er kommet for at bede jer om hjælp til at slås mod romerne, old chap. Romerne! Hvor er de? Hvor er de? Må jeg præsentere Obelix, min bedste ven? Hvordan er du? Lad os ryste hænder, min ære. Nej! Det var ikke det, han mente! Jamen, han sagde, vi skulle ryste hænder. Det er min kødelige fætter. Fra Britannien, de taler ikke, som vi gør. Jolly good show, sikke et håndlag. Well, det forholder sig faktisk sådan, at vores landsby snart bliver angrebet af romerne, you see. Han er en kedelig fætter, men han må ikke rystes for meget, selvom han beder om det. Derfor tillader vi os at bede om jeres hjælp, ha? Åh, det var klogt. Vi skal nok hjælpe jer mod Rom. Miraculix vil brygge en trylledrik til jer. Til en hel landsby skal jeg brygge mindst en tønde. Jeg er for meget travlt. Jeg skal nok hjælpe dig. Vent på mig! Obelix, du skal skaffe mig noget honning. Med mjød og gulerødder. Kan du huske det? Jamen, jamen, jamen. Og selv finder jeg misteltin. Hey, Obelix. Kalder du det der gulerødder? Jeg snublede over de to vildsvin her og blev en smule sulten. Se så, det her er nok til at give jeres landsby overmenneskelig styrke og romerne hovedpine. Jeg må sige, jeg ved ikke, hvordan jeg skal takke dig. Den er for tung. Meget tung. Hvem kan bære en helt tynde trylledrik? Måske en, som faldt ned i trylledrikken, da han var lille. Det er mig? Romerne! Ja, vi skal tæmme romerne! Vi skal tæmme romerne! Her er en lille smule trylledrik, som I kan få brug for på turen. Der er lang vej til Britannien. Jeg må sige, det er heldigt at blive ledsaget to stærke fyre på rejsen. Ups! Også min lille hund. I det fiks. Farvel, farvel! Farvel og god rejse! De romerne, hvad de har godt af! Håber I får god mad! Farvel! Cheerio! Farvel, god tur! Nå? Du, Asterix, måske skulle vi have taget noget mad med, hvis vi blev sultne. Hvorfor i alverden skulle vi det? Det britiske køkken er aldeles excellent. I, hvor du roer godt, Fixfax. Det ligger til familien. Farrod for Oxford og morrod for Cambridge, if you know what I mean. Hør godt efter. Jeg har lejet denne båd, og den har kostet mig en formue. Så pas godt på den. Og hold jer langt væk fra gallerne. Og også rummerne. Ski. Er det galler? Ikke galler. Nej, fønikker. Et fønikisk handelsskib. Vi bliver rige. Et sørøverskib. Vi har fortabt. I redningsbåde. Der er ingen. Gennembulle. To hænder. I redningsbåde. Det var jeg solgt. Med profit. Hvad ellers?
Sørøver! Blip. Obelix, det har vi ikke tid til. Tyk! Hvem er tyk? Vandskuden! Hvad venter I på? Brug for livet! Jeg må sige, man skulle tro, de kender hinanden. Ja, jo, de er gamle venner. Så er de på baljen igen! Kaptajn, hvor langt er der til Amerika? Klap i og svøm videre. Vær hilset, Gævegaller. I har reddet vores liv og vores last. Hvordan skal jeg da takke jer? Jeres hjælp er mere værd end guld, men desværre er prisen faldende. Det er slet ikke noget at takke for. Farvel. Men måske vil I modtage denne lille pose med dyrebare urter fra det fjerne østen. Tak. Jeg giver den til vores druide Miraculix. Vi må videre. Kom så. Farvel, Gævegaller. Må vinden være med jer. Hele lasten er reddet for en pose værdiløse urter. En indbringende dag. Hvor må du være lykkelig, Strato Cumulus? Efter den hårde kamp mod britterne bliver din retræte post i Gallien den rene fornøjelse, ikke? Tværtimod, i den landsby, hvor jeg er udstationeret, er de ret tosset. Mætterlig skruder forude! Det er nogle galliske fiskere. Skal vi give dem en forskrækkelse? Der er ikke nogen chancer. Chancer? En fuldt bevæbnet romer skal dig mod en latterlig lille skude. Det kan godt være, at den er latterlig, men det er galler. Du er da ikke bange for sådan nogle galler. Lad os gå ombord i skibet. Romer! De kan da ikke bare gå ombord. Det bliver sjovt, Asterix. Der er masser af romer. Tandsluk. Vi er fortabt. Ej. Det er de tosser, jeg snakkede om. Kom tilbage, små romer! Kom tilbage! I må ikke løbe så hurtigt! I bliver bare alt for trætte til at slås! Dans nu, små romer! Åh, ja, det var bedre! Det her for noget? Det er bare tøve. Så er vi der snart. Vi må tilbage i robåden. Asterix, kan vi ikke transportere trylledrikken på det her skib? Vores båd er så lille, og tønden er så stor. Ikke så højt, de kan høre os. Vi tager robåden. Den vækker mindre opsigt. Er der flere romer? Ja, kun lille mig. Er der ikke flere romer tilbage, hva'? Bare en lille en. Nej, ikke flere. Åh, det var godt. For jeg kan ikke se en lyd. Er der flere galler tilbage? Er der altid så tåget i Britannien? Oh dear no. Det kunne da ikke regne. Gudskelov, det er væk.
I reparerer båden og siger ikke noget. Det bliver vi nødt til. De transporterer en tønde med trylledrik til Britannien. Hørte du ikke, hvad de sagde? Vi må advare General Motus. Kurs mod Britannien. Vend om! Vend om? Sig mig en gang. Overdriver du ikke lidt den trylledriks styrke? Åh, oh, nej, herr kaptajn! Min lille hund kan ikke lide at blive våd. Man skulle grave en tunnel til Britannien. Obelix, mener du det? Grav alvorligt. Grav alvorligt. Jeg kunne i hvert fald begrave mig med lige nu. Min sult er blevet graverende. Jeg skal tage jer med på en første klasses kro. I kan se frem til jeres første måltid i Britannien. Well, så er vi her. Det glade vildsvin. Hvorfor bliver du ude i regnen? Tror du, de serverer vildsvin her? Hvad ellers? Se selv. Kronen hedder det glade vildsvin, ikke? Hvad? Kom så ind og blive tør. Hvor er det vidunderligt at se dig igen, old chap. Jeg kommer med to galliske venner, Asterix og Obelix. Det er vel ikke muligt, du kunne lave en af dine fantastiske middage. I skal få et udsøgt måltid. Da-ram! My goodness! Oh, tre fadøl. Han sagde ikke noget om, han ville lave vildsvin. Du så jo selv, hvad kronen hed, ikke? Jo, jeg gjorde. Værsgo, gentlemen. Ægte britisk fadøl. My goodness! Er den ikke varm nok? Skal jeg bede ham varme den lidt? Nu er den perfekt! Nam, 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 nam. Det er faktisk min specialitet. Kogt vildsvin i myntesauce. Lækkert, ikke? Gentlemen, god appetit! Kalder du det her det glade vildsvin? Jeg kalder det det glade vanvid. Spis dem. Her i Britannien må man gøre, som briterne gør. Hold jer endelig ikke tilbage, gentlemen. Der er mere, hvor det kommer fra. General, jeg bringer dårligt nyt. Så? Nå, og hvad er så det? Trylledrikken må ikke under nogen omstændigheder nå frem til landsbyen. Udsend ordre til alle patruljer. Arrester en brite, en tønde trylledrik, to galler og en lille hund. Time, gentlemen. I må hellere drikke ud nu. Det er ved at være lukketid, og det er romerne retstrikse med. Hvor er det ved at være lukketid, krovært? Ja, ja, det har jeg jo lige sagt til de herrer. Giv os to øl, mens vi venter. Hey, et øjeblik. Hvad er der i den tønde? Det er tryllende. Fortryllende? Fortryllende varmt øl. Jeg havde håbet, det var gallisk vin. Så havde jeg konfiskeret det. Men en tønde varmt øl?
Træk nu ud, Chateau Petrus. Inden det bliver koldt. Sig mig engang, er der lang vej igen? Vi skal først igennem Londinium. Londinium? Yes, hovedstaden, old chap. Shh. Kan I høre noget? Det kunne jo en indtil lapsus. En til lapsus. Meddelelse fra General Motus. Arrester en brite, to galler, en lille hund og en tynde med trylledrik. Åh, det varme øl! Åh, nej tak, ikke når jeg kører. Min vogn! Hvis der er stans, det er min vogn! Kom tilbage, det kan I ikke gøre mod mig. Ej, tykke! Du kører en gal side af vejen. Hæ? Det er da den rigtige side. Well, i Britannien kører vi den rigtige side af vejen. Den venstre. Og jeg er ikke tyk. Forstår du? Jeg er ikke tyk. Jeg er lidt godt i stand, men ikke tyk. Overhovedet ikke tyk. Kan du få det ind i dit tykke hoved? Jeg er ikke tyk. Så der er de! Grib dem! Der er romerne! Hvor er de? Hvor er romerne? Vi kører over marken. Den vej! Hvis den bare bliver klippet et par gange om ugen i næste 2.000 år, det er en pragtfuld plæne. My God! Sådan en opførsel er chokerende! Stans dem! Undskyld, sir. Vil de være venlige ikke at betræde græsset? Jupiter, våger du at stanse den romerske ordens magt? Det kan godt være, at der er flere rødder i rom ind i min græsplæne, men mit spyd kan give dig en græsselig rødbehandling. Jeg har flere dårlige nyheder, general. Lad mig høre, hvad nu? Gallerne, britten, hunden og tønden slap væk. Hvorhen? Til Londinium. Gennemsøg hele byen. Javel, herr general. Konfisker alle vintønder. Javel, herr general. Og når de er fanget, skal de koges og smides for løberne. Javel, herr general. Og serveres med myntesauce. Javel, herr general. Stakkels løver. Forsigtig. Der er mange patruljer. Gem vognen.
Bare rolig, det er en af vores allierede. Her er Fix Fax. Hvem der? Fix Fax, luk op. Fix Fax, hvilken god ven har ført dig hertil? Shh, i nat fremler byen med patrulje af romere. Jeg leder efter et skjult sted til mine to galliske venner. Shh. Oh, galler, kom indenfor og slå jer ned. Velkommen, jeg kommer selv fra Sydgallien, Marseille. Egentlig hedder jeg Trita Fix, men mine venner kalder mig Golix. Jeg kom til Londinium for at starte min egen lille butik. Det gør mig virkelig ondt at afbryde dig, old chap, men du må hjælpe os med at skjule den her. Forstår det du? Er nemt nok ikke noget problem, og nej. Vi sætter den ned i kælderen ved siden af mine vine fra Gallien. Jeg har noget vin, I skal smage. Det er en meget usøgt vin fra min lille hjemmeegn. Den er blød som fløjl, men britterne drikker det til deres myntesovs. De tossede, de spiser myntesovs til alt, de har ingen smag. Du er stadig. Riks, vi skal vel ikke have kogt vildsvin med myntesovs igen? Kære venner, jeg har lige noget for jer. Nu skal I bare se. Det er som Aladdins hule. Alt er frisk. Pølser direkte fra Nice og Lyon. Dejlig rød skinke fra Bayonne. Mm, prøv at lugte en duft af Gallien. Mundin patrulje romer. Det hedder en romers patrulje. I Cæsars navn, luk op! Jeg kommer! Hvordan i alverden lader I se ud i to fjolser? Værdighed, holdning, sig for eksempel på mig. Hvorfor tog det så lang tid? Jeg var ved at varme noget øl op. Søg tre mand! En tønde og en lille hund. Asterix. Min mavefølelse. Vi fandt ikke noget, Decorion, men en masse vintønder. Konfisker dem alle og tag dem til paladset. Jeg har haft en masse besvær med at importere den bedste vin, og hvad gør I? I tager det alt sammen. Du knuser mit hjerte, Decorion. Ha' lidt medlidenhed med en vinelsker. Tager du vinen frem og ser den aldrig igen? Så er det nok! Du kommer til at se os igen, hvis dit navn står på den tynde, vi søger. Så skal du få kærlighed og følge. Jeg er ruineret. Uden vin har jeg intet. Heldigvis har jeg en masse mad. General, her har du alle byens vintønder. Det var godt. Lad legionærerne prøve at smage dem alle, indtil vi ved, hvilken tønde, der indeholder trylledrikken. Udfør ordren! Romerske legionærer, I står over for en stor opgave. Drik, smag og rapporter alt usædvanligt. Klar til angreb? Orden, disciplin! Luk op, tynde! Døb kop! Drik ud! To skridt frem! Et, to! Luk op, tynde! Døb kop! Drik ud! Vi må have fat i tønden med trylledrikken, før romerne finder den. Er der langt til paladset? Oh no! Der er kun nogle få hundrede fod, old chap. Hvis fødder! Romerne måler afstanden i skridt, og vi måler dem i fod.
måler jeres fødder. Faktisk går der 6 fod på 1 romersk skridt, Jussi. De er tossede, de briter. Ligge ned! Lån kraft! Dyk ned! Dryk ud! Vagterne stanser os. Ja, dem vælter vi bare. Det var en god idé. Vær hilset. Vi er fra... Vi kommer for... Nå, mange tak for det. Det er tosset til romer. Er der nogen andre, der vil smage min tønde? Kom så, kom så, prøv at tage! Er der ingen? Slet ingen? Hvad er der foregået her? Kom an! Hey, I 2 tyksakker! Slås, hvad? Jeg har ventet på jer! Der er ikke 2 tyksakker, der er kun en, og han er ikke tyk! Se her, Obelix. Gullix. Gullix, det er hans tønder. Men hvilken en er vores? Vi kan smage os frem. Vi kan ikke blive her. Det er farligt. Det er farligt, men skønt. Kom nu. Hjælp mig med at bære tønderne ud på vognen. Hold op og drik vinen. Obelix, hører du? Det er ikke godt for dig. Kom nu og hjælp mig. Det allervigtigste er, at vi overhovedet ikke vækker opsigt. Helvete, Sankt Helvete, Helvete, Sødeblik. Obelix, hold op med at synge, vi bliver opdaget. Hold mund! Du må ikke tale så hårdt til mig, Asterix. Du kan ikke lide mig mere. Jo, selvfølgelig kan jeg lide dig, Obelix, det ved du da. Men hvis du ikke holder op med at synge, så kommer alle de romerske soldater. Jeg kan også godt lide dig, Asterix. Og hvis nogen så meget som krummer et hår på dit hoved, så slår jeg den til plukfisk. Til plukfisk, ja. Åh, der, en patrulje af romer. Jeg er ikke bange for jer dumme romer. I skal ikke røre min ven Asterix. Hvis I en galler! Det kan være ham, vi leder efter. I Cæsars navn og sten! Nå, på den igen. Tally-ho! En langtidsledig hestevogn. Lige noget for en langtidsledig hestevognstyv. Soldat, tilladet!
Asterix! Jeg bliver søvnig! Ja, stakkels Obelix. Han er kun vant til gedemælk. Vinen er gået ham til hovedet. Idefix, hvad er der? Den vogn der, er det ikke vores? Ah, den tager vi os af senere. Lad os få Obelix over til Golix. Udbydelige køder! For hele Rom! I er kun en flok barbarer! I er nul og niks! Når Cæsar hører om det her, smider han jer alle sammen for løberne! Jeg har ikke noget mod at blive spist, hvis han bare vil holde op med at råbe. Hvad? De tønder, der er forsvundet, tilhører Golix. Gennemsøg kronen! Og arrestere alle, som er der! Tror I kan klare det? Hvad? Stakkels Obelix. Det er ikke så mærkeligt, at han var så tørstig. Efter at have spist alle mine pølser og saltede skinker og til og med mine ansjoser. Nå, lad ham bare sove lidt. Så tager vi ud og leder efter vognen imens. Nu har vi ledt i timevis, men vognen og tønderne er sporløst forsvunden. Skal jeg vide, hvor det er? Asterix, har du set det? Åh, sikkerhed. Ja, ja, der er mal på vin. Romerne har næsten konfiskeret det hele, vi smager. Nej, det er bare vin. Ja, selvfølgelig er det vin. Hvad regner I mig for? Hvor har du fået vinen fra? Det er ikke dit navn på tønden. Jeg har en strålende leverandør, men jeg kan naturligvis ikke afslutte. Hey, hvem har solgt dig den vin, hva? En, der hedder Lurifax, har solgt mig den. Han bor i nummer 16 på Via Vandalis. Via Vandalis nummer 16? Det er ikke langt væk. Godt, men først må vi hente Obelix. Vi er dig meget en tak skyldig, old chap. Det var mig en glæde kunne hjælpe. Du godeste, hvad er der foregået her? Psst. Hvad? Romerne har været her. De tog Golix og ham den tykke, som snorkede med hjelmene på maven. Hvorhen? Til fængslet, Tower of Londinium. Åh, Obelix fange hos romerne. Tower of Londinium. Ingen er nogensinde sluppet udefra. Men selvom de koger mig i myntesov, siger jeg ingenting. Ikke et ord til de dumme romere, og ligegyldigt om de har torteret mig. Råb ikke sådan. Det gør
ondt. Vi kan ikke blive her. Asterix bliver urolig. Han er altid bekymret for mig. Vi må finde ham så hurtigt som muligt. Jeg trænger til frisk luft. Hør her. Er du ikke lidt tosset? Hvad med kæde? Den ordner jeg. Juhu. Hvis I vil beholde jeres fine dør, så åben. For vi skal til at gå nu. Kom, kom. Så går vi. Obelix, hvor er du? Hernede, Asterix. Jeg kommer op. Du kommer ned. Vent på mig. Tower of Londinium er altid et besøg værd, synes I ikke? Undskyld, Asterix. Jeg er virkelig ked af alt det her. Nej, du har ikke gjort noget, Obelix. Hvad? Har han ikke gjort noget? Så er jeg glad for, at han ikke gav den en tand til. Flygtet? Sagde du flygtet? Hvis du ikke fanger dem igen, drukner jeg dig i lunken øl. Og hold så op med at ødelægge mine smukke statuer. Britter og galler og fyldebøtter og ødelagte statuer, det er næsten for meget for en lille general. Jeg kan ikke mere. Den rette vin til dig. Din rigtig røverkøb, hvis du forstår, hvad jeg mener. Hvis vi handler, får du hesten og vognen med i købet. Hvor mange tønder vil du have? Du, Dekurion, skal vi arrestere dem? Nej. Ikke før de finder trylledrikken. Ja. Indtil du har smagt den. Du vil ikke fortryde, du har handlet med ærlige lurer i fax. En indbringende dag.
dumme køter igen. Kom her hen, lille Vose. Kom hen til mig, søde Vose. Der skal jeg nok slippe af. Det er godt, vi har nummer. For forskellen er ens på alle de forskellige huse. Der er det. Heder han XV? Nej, det er nummer 16. Det er sådan, de skriver det. De er tosset, de briter. Det er ikke britiske tal. Det er romertal, Obelix. Hæ? Jeg vidste, de romer var tosset. Jamen dog. Rolig, Petulia. De gentlemen kan sikkert forklare sig. Jeg skulle tage meget fejl, hvis det her ikke er nummer 16. Du har fuldstændig ret. Du tager fejl. Det er ikke nummer 16, det er nummer 17. Fordi det sidste I er faldet af. Du har ret. Jeg har taget fejl. Det skal ikke gentage sig. I lige måde, old chap. Petulia. Er du sød at minde mig om at sætte det manglende i op? Det var vel ikke muligt, at jeg kunne få en kop varmt vand med en lille smule mælk. Han hedder også XV. Vi er gået forkert igen. Kom nu. Nå, som du vil. Så i en her. Hvad har du gjort med min lille hund? Er det dig, der stjal vintønderne? Jeg ved ikke, hvad du taler om. Den tønde der. Nej, det er bare vin. Hvor er de andre? Kom så ud, troll! Har jeg ret, hvis jeg påstår, at vores nabo er usædvanligt støjende i dag, kære Petulia? Ja, en dråbe mælk. Har du forstået, du skal tale? Kom så! Hvorfor skriger han dog sådan op, når han bare skal tale? Kom så! Jeg skal nok tale! En klog beslutning, efter min mening. Vi skal få en liste over alle de mine kunder, og det, som jeg har stjålet det sidste år. To sække spiret korn, en enøjet hest, falske smykker, en statue og en antik krukke. Det første navn på listen er Camulodonium. Hvad er det? Det er det hold, som skal spille mesterskabsturnering mod Duovernum i femstammeturneringen. Skal vi arrestere dem nu? Nej, de har ikke fundet trylledrikken endnu. Når vi kommer derud, skal vi synge. Kom, Ulo, giv dem fight via British Dynamite! I civil vil de ikke kunne genkende os. De er en idiot. Hørte du ikke, vi skulle være civile? Jamen, jeg er usikker. Kan du forklare spillereglerne, Fixfax? Er de komplicerede? Nej, det er meget enkelt. To hold med hver 15 spillere spiller med en ellipseformet bold. Meningen er, at man med alle til rådighed stående midler skal få bolden i modstanderens mål. Poengene markeres på tavlen der. Der er stævneorkestret fra Kaledonien. Og det er Camulodonus maskot, den hellige gås. Og der kommer så Duovernums høne. Hvad siger du så, Obelix? Nam, nam. Nu kommer spillerne! Hurra, hurra, hurra! Camulo, giv dem fight via British Dynamite! Hurra, hurra!
har vi dommerdruiden. Han blæser startsignalet, så kampen kan begynde. Bravo! Det er vel nok et intelligent spil. Det må vi indføre hos os. Der er frispark for forhøjt løftet ben. Den filmer jo bare. Nej, filmen er ikke opfundet endnu. Samarit! Se der, det er måske vores kønne. Her, hip hip orans, drink det. Nu får vi se, om det er tønden med trylledrikken. Undskyld, jeg afbryder, men var det ikke dig, der sværede mit hoved ud i kræsen? Det var ikke noget personligt, kammerat. Husk på, tab og vind med samme scene. Det er trylledrikken. Efter dem. Godt. Han har scoret. Nu får han en chance til. Hvad er på udkig efter hernede? Det der! Græskar! Også mig. Kan jeg købe tønden? Nej, den skal vi bruge, når spillerne bliver skadet. Arrester tønden! Romerne, kom her, Obelix. Jeg kommer! Muropdækning, han må ikke komme forbi. Obelix, jeg måtte vel ikke foreslå, at du leverer græskarret tilbage, så de kan fortsætte spillet. Det var herligt. Legionær, hjælp! Hvilket fantastisk held. Om en time er vi i min landsby. Hvem der? Der er en romersk galej. I undslipper ikke! Overgiv jer! Vi overgiver os aldrig! Som I vil! Giv agt! Fyr! Der fik vi det venlige! Jeg bringer godt nyt, General Motus. Trylledrikken er fuldstændig tilintetgjort, og alle gallerne er druknet. Sejren er vor! Endelig! Kald alle legionærer sammen! Javel, herre general! Vi angriber landsbyen ved daggry.
Denne gang var det romerne, der vandt. Og jeg nåede ikke engang at banke nogen af dem. Det vil faktisk sige, at min landsby har fremtiden bag sig nu. Too bad. Selvom vi ikke har trylledrikken, kan vi godt forsvare din landsby mod en legion af romere. Nu er jeg vist begyndt at tale ligesom dig. Vi må finde på noget. Det er for dumt at nå så langt efter alt, hvad vi har været igennem. Romerne, sørøverne, fønikkerne. Fønikkerne! What? Hvad? Jeg har en plan! Hvad er det? Hurtigt! Afsted til landsbyen! Romerne kan angribe hvert øjeblik. Og stadig endte nyt fra Fixfax. Åh, vi er fortabte. Shhh. Åh, der. Det skulle jeg lige til at sige. Shhh. I det fik shhh. Halt! Hvem der? Vi vil dø med svær i hånd, Bigbos. En strålende idé! Hallo, hallo, hallo. Fixfox! Jeg har været syg af bekymring for dig. Jeg er vanvittigt lykkelig for at se dig, dear boy. Og jeg er overmodig glad for at se dig, Big Boss. Lad nu ikke føle sig løb af med os. Har du trylledrikken? Well, ja, jeg laver den med det samme. Oh, splendid. Excellent. Jeg vil samle alle mine mænd. Jamen, Kan du det? Ved du, hvordan man laver trylledrenge? Du vil bruge de orientalske ord, jeg forklarer det senere. Obelix, hent mig noget kogende vand. Jeg vil. Mig skal du ikke fortælle noget, vel? Jeg skal bare hoppe og springe. Hent dit, hent den. Ja. Legionærer! Giv vagt! De belejrede briter har mistet deres hemmelige våben, trylledrikken og deres galliske allierede. Der er absolut ingen fare på færd. Det bliver en ren fornøjelse. I kan glæde jer. Atchiu! Så, nu er den færdig. Jeg må sige, den er delicious. Nu er der ikke andet tilbage end at vente på, at romerne vil angribe. Jeg vil vel ikke kunne få en dråbe mælk i min trylledrik. Legionærer! Stil op i kvadrat! Klar til angreb! Stil op i triangel! Til angreb! Jeg vil bare sige, vi er her. Og vi har trylledrikken med. Hvem har sagt, at I skulle sætte op i en cirkel? Jeg har mødt de galler før. De er tosset. Jeg har ikke nemmere værre for at blive flået levende. Som sagt, du koger bønner med et godt stykke flæsk til de næste mører. Endelig ikke for ad, og så serverer du det med revet ost. Så er det nok! Angrib! Hør de! Angrib! Adlyd så jeres chef! Angrib! Hvis I ikke angriber os, angriber vi jer! Obelix! Vi er kun gæster her! Netop! Gæsterne først! Nu kommer de!
er det for sent at blive forflyttet. Ikke tænderne, ikke tænderne, ikke andre. Nu er det for fint. Åh, det er mine bukser. De sagde, at jeg ville på verden at se, men jeg kan kun se stjerner. Et skændsel for den romerske hær. Mange tak, Asterix. Takket være jer og jeres trylledrik har vi besejret romerne. Åh, forstår du, det var ikke den helt rigtige trylledrik. Det anede mig, men mine mænd troede på styrken. Og det er ægte mod. Send mig nogle flere af disse vidunderlige urter, og jeg vil udråbe drikken til nationaldrik. Hør, old chap. Skulle vi ikke holde en stor fest for de gave gallere, vabber? Jo, med kogt vildsvin i myntesovs og dejlig varmt øl. Jeg vil hjem! Desværre kan vi ikke blive til festen. Han er for sulten. Men kom og besøg os. Obelix, vent på mig! Tag jeg fejl, hvis jeg kalder denne afsked bindende gallisk. Det kan gøre! Se, Asterix. Hvad laver sørøven? Der blev I snydt. Nu kan I ikke sænke mit skib. De tosser, de sørøven. Så siger du lavede en varm drik? Ja, med de fynikiske urter. Jeg har stadig nogen tilbage. Kære Miraculix, kender du dem? Ja, de kaldes for te. Kunne englænderne virkelig lide det? Englænder? Jeg mener briterne.
story for. We're all in town now. Stolen ticket.